Aber man sieht nicht an, wie man gut mit dem Modell von der Wesenspanne hat, wie er alle diesen Hormen som vi gennemgår processen fra en del til, at der er en produkt for det, så skal man have. Du har ikke nogen løsskinner med, om det er sådan noget med, tror jeg, fordi det er ikke noget, vi sidder med.